Halløj, og velkommen til Fortnite sæson 7 Battle Pass Reaction og sådan lidt generelt ting længere sager. Lad os bare gå i gang. Gameplay, det kommer så i morgen. Rick og Morty? Det har faktisk aldrig set, men jeg har overvejet at se det længe. Okay. Hvad er det bananesnakke der? Nej, hvad? Nej, han var bare dyb stemme. En UFO! Og nogle... Hun søgte den, der var ved... Props. Mothmando. Åh, nej, ikke gå mod lyset. Pas på, det er pisvarligt sådan noget, det her. Hvad gjorde den? While the island is certainly no stranger to strange phenomena, never before have we seen anything quite like this. Det var ikke Superman, var det? Nej. Den brænder der lige før. Det er klart. Jeg kan ikke huske. Det kan godt være, det ikke er det. Nå, der er en kæmpe UFO. Han der er professoren for Rick and Morty. Som det går... Det er... han hed... Det er vel Rick eller Morty. Jeg kan ikke... Jeg har ikke set det, så jeg ved det ikke. Men jeg ved det der var. Det spejrer vi simpelthen til... Okay, nej. No mind. Det spejrer... Det var også... Ja. Spejrer det var også et ordsted alligevel. Så det er fint. The Invasion. Invasionen fra det ydre rum. Yes. Okay, var det ham der hoppede ind i... Var det ham der hoppede i... Der sådan skulle redde det i starten af sæson 6. Alright, listen up. We don't have much time. Okay, battle pass. We now stand at the brink of war. With an enemy. We do not understand. Yeah. We face impossible odds. Okay, yes, stack. And invaders within our ranks. Hvorfor skyder de på en ventilator? A reason to fight. Whether you've always been here. Er der nej, kan man komme UFO? Det er Superman. Kæft, jeg er klog. This island is ours. And if it's war they want, we'll give it to them. Det ser slet ikke meget kompliceret, men det er også det charme, at der er en masse nyt. Det er lækkert. Battle Pass. Jeg kan claim det, det er rigtigt. Jeg har det der Fortnite subscription. Jeg sidder helt skævt. Nå, hvad hedder det? Fortnite Crew selvfølgelig, yes. Han er virkelig grim. Og i Battle Stars. Let's go. Bumblebee style. Jeg går over den her rocker, for jeg holdt kæft, den er grim der. Nu må vi se. Yes. 5 Battle Stars. Hvad kan man levele op? Og så kan man købe... Få det, den... Okay, what? Man kan få style sådan der. Man kan selv vælge, hvad rækkefølge man får ting i, eller hvad? Vending machines. Upgrade benches. Hvor man kan bruge sit guld. Wait. Coming soon. Bonus rewards. Ej, vi skal lige se alt passet først. Okay. Nå, okay, så man skal alligevel sådan lidt videre. Okay. Så man... det er forvirrende at se på det. Okay, pace 1 ud af 10. Så det skal man have valgt. Okay, hvad står der for man for den næste? Så skal man have... Havde 4 ting her. Eller også så skal man komme i level 10. Okay, på den måde. Okay. Så man kan godt. Okay, hvad er der tænker sig her? Flyver i en UFO, ja. En loading screen, dem er vi ligeglade med. Men dem tager vi de sidste ting, tænker jeg. Et rap, det er vel ganske fint. Nogle V-box, ja. En eller anden backbling. Stærkt. Det er vildt forvirrende sådan at sidde og kigge på det, synes jeg. Han har godt nok store øjne.
Okay, ja, fair nok. Okay, så hvordan skal man level op? Så er det nok sværere at level op igen, måske. Nej, det ved jeg ikke engang om det her. Nå, det er lige meget. Jamen, vi kan så godt se de her ting, tænker jeg. Ja, så det er sådan noget power core. Næh, jeg kan ikke... I don't believe in human. Okay, hun tror ikke på mennesker. Fair nok. Noget nice rap, noget musik. Det kan vi lige høre det. Jeg kan da noget af den der, synes jeg. Nå, ja, skinnet kan man... Man kan ikke sådan se en mere... Ja, man kan vel unlock nogle ting til en, som sagt. Det kommer også hernede. Ah. Okay, jeg ved godt, det er en meget forvirrende... Alle pørste. Nå, okay, det er til det der. Ja. Det er, fordi det er lidt... Det er noget nemmere, når det bare kommer i række, for her skal man sådan sidde og... Jeg har faktisk sådan den test, den kan jeg godt lide. Ja, sådan sidder skiften. Nå, hvad er det her? Det er en glider. Hvis jeg misser et eller andet her, nej, så er det ikke virkelig uheldigt. Han er godt nok grim. Altså umiddelbart indtil videre, når jeg godt nok kunne på page 4. Battlepasset tegner ikke så super godt, men derfor kan det jo godt være fedt, noget fedt gameplay. Tænker så jeg. Et rap. Jeg er glad for at pumpe sammen der, så jeg håber, at der stadig de er der. Det tyder det på, sådan han har den der. Ja, åh. Oh. Hvad gjorde jeg der? Og sådan her. Nå, det er Stein. Så bliver jeg... Ah! Det var det der, der var i introen der. Det er rigtigt. Det er fra Star Trek. Så det... Nå. Noget rap. Ja. Den har vi set. Hvorfor er der sådan nogle kæmpe... Backblinks? Der var pets. Eller ikke pets, men det... Og så alligevel jo lidt. Han er ikke meget lav, eller... Wait. Jeg synes, det er forvirrende, men det kan også være, det bliver rart i længden. I don't know. Er det igen der? Han der også. En kæmpe... Hun har... Hold op, en Fritz. Ja. Så får hun fuldstændig... Nå, det er en style-scene, hvor hun ikke er så stor Fritz. Stadig lidt stor. Vi ser sig bare lige i modes og sådan ting. Take a chill her, hvad er det her? Det er en style til ham der. Så det var sådan en Rick and Morty thing der. Nej! Så der... Det er sådan noget med copyright på. Jamen altså. Ja, det er Rick, ja. Er det det sidste? Okay. Altså, det virker som, det er meget spændende at lave. Det vil jeg sige. Battlepasset, det virker skuffende. Men, så hende er der måske meget fed. Men udover det... det er ikke det fedeste battlepass. Det var bedre sidst. Men lad os lige se, der er nogle bonus-styles til de her ting, jeg siger. Så er det sådan, hvor hun er sådan med sommermagt. Ja. Og det er ikke noget med bonus. Det er lige meget. Ja. En anden style til dem der. Hun får lips på. Nogle andre briller, tror jeg. Ja, godt. En ond style. Noget andet meget mærkeligt noget. Får solbriller på. Han bliver grøn. Han er sgu toxic. Ja. Og så bo... Det er... De er... Og det kan man... Okay. Det kan man ikke endnu. Og man skal have claimet. Det er først, når man er i level 100, at man kan begynde at tage dem her. Makes sense. Okay. Superman coming soon. Kent Clark Kent hedder han selvfølgelig. Ikke Kent Clark. Let's go. Så kan han lave om til Superman. Ja. Og... Ja. Hvad var det her? Alter style. Det... En glider. Okay, det er virkelig meget. Det gør, jeg skipper sådan meget hen over det hele, men altså, man kan ikke rigtig nå det hele. Customize. Nå, du er derfor... Okay. Hvad? Okay, så man kan... Man skal samle sådan nogle artifacts, og så kan man bruge dem på at lave ham her om. I guess. Man skal købe dem alle sammen, det skal man vel. Fuck, han er grim. Nej, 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 nej.
Okay, den får man, når man tager alle dem der. Og den her, den får man... Wait. Når man har fået alle dem der. Og så den der får man, når man har fået alle de her øjnene farver her. Hvad er det her? Og den der får man... Den er meget customizable til gengæld, men altså... What the f... Får man den, når man har alle de her? Let's go. Ej, det er forvirrende det her. Holy shit, hvad er det her så? Emblem, har han et emblem? Okay, nå, okay, så der er nogen, okay. Der kan man så selv vælge, altså hvad man nu har på... Holy shit, skal vi lige lave en flot en her? Hvordan gør jeg? Ej, okay, wait. Close. Ja, det er fint, det har jeg set, jeg har set det. Men så er det... Hvordan ser det ud? 40.000 XP, er det ikke? Okay, så jeg tror, man leveler op på samme måde. New high-tech weapons. Ej, det er jo alt muligt spændende. Altså, jeg er ikke hype på battle passet overhovedet. Det synes jeg, det er kedeligt. Det er det sgu del af de dårligste, der har været nogensinde. Men jeg tror til gengæld, at det bliver mega fed sæson. Altså, alle mulige sådan noget laservåben og sådan noget. At det, altså, jeg glæder mig rigtig meget til at komme der med at spille. Virkelig, virkelig, virkelig meget. Men, ja, valgpasset, det er ikke godt. Nej, det er det ikke. Der er et skin, der er sådan nogenlunde. Så det, der kan jeg godt mærke, at allerede nu, at i, når jeg skal spille, så bliver det sgu, det bliver Rapscallion, my girl. Det kan jeg ikke finde at stave til. Rap. Åh, det er derfor. Åh, det kan jeg godt finde at stave til. Okay. Bumblebee. Sting like a butterfly. Nej, sting. Nej. Nej. Wait. Det kan jeg ikke huske, hvad man siger. Det kan også være fuldt ligegyldigt. ja, jeg er spændt. Jeg glæder mig til at komme i gang. Jeg håber, I lytter den her video. Trods, altså, igen, jeg har sagt det her mange gange, men det er ikke det fedeste battle pass. Det er det virkelig ikke. Men må ikke, at alt andet, det nok skal gøre op for det, og det så bliver en rigtig fed sæson alligevel. Det tror jeg på. Hvis du kunne lide den video, så meget gerne en like. Abonner på kanalen, hvis I er klar på den nye sæson. Og så må have det rigtig godt. Hej.